Den her video den kommer til at handle om, hvordan man kan bruge sådan en fyrsvamp her, også kaldet en tøndersvamp, til at lave sådan en her. Det er noget optænding, som simpelthen bare er rigtig nemt at bruge, hvis man skal lave primitiv ild. Så nu tænker jeg, at vi går ud og finder nogle flere af dem her, så vi kan vise, hvordan man gør. Vi går her og kigger efter stammer, der ligger ned. Svampene gror, mens træet stadig vokser, men er tæt på at dø. Og når det så vælter svampen med. Så på liggende bøge- og birkestammer. Ja, det ligner rimelig meget en tøndersvamp, det der. Skal vi tage den? Den har også en god størrelse. Den sidder ret godt fast. Skal vi prøve med øksen? Skal jeg prøve at tage med øksen? Den gik rigtig godt. Hvis man skal ud i skoven og finde sig selv en tøndersvamp, så er det vigtigt, at man er opmærksom på, hvilken skov man er i. Fordi at hvis man er i en privatejet skov, så skal man jo blive inde på stierne. Ja. Derimod, hvis du går ud i en statsejet skov, så er det helt okay at forlade stien og gå ud og lede efter nogle svampe. Derefter så er det også vigtigt, at man ikke tager 47 svampe. Bare tag en enkelt eller to, det er rigeligt. Der er kommet nogle små gløder her. Så vi starter med at skære den ud i skiver. Og det tager man ligesom sådan en brød, lægger den fladt på, og så skærer man. Så får man sådan nogle skiver her, som man kan bruge. Når de skal skæres ud, så er det rigtig nice, hvis de kan blive skåret omkring 1 cm, 1,5 cm. Så er de bedst. Vi har selve svampen her, og så har vi sådan nogle streger, kan man ikke genkende det på. Det skal vi ikke bruge. Vi skal kun bruge det her herude, det er det bedste. Så nu vil jeg prøve at tage en økse, fordi at kniven virker ikke særlig godt, og saven er i brug. Så vil jeg prøve at se, om man kan hakke det væk, så vi kun gemmer det her herinde. Så skal vi banke lidt på dem. Det er så vi sådan ødelægger selve strukturen i svampen, så der kan komme mere luft ind, og så de bare brænder bedre generelt. Det kan man enten, nu har vi allerede øksen fremme, bruge bagsiden af øksen, eller så kan man bruge en kølle. En hammer virker også fint. Tager man bare og banker lidt på dem. Det skal ikke smadres fuldstændig, bare lige have lidt tæsk, så går det nok. Og nu skal vi til at koge dem med aske. Vi starter med at tænde vores trank, ja. Og så skal vi simpelthen lave vores svampegrød, kan man vel lidt kalde det. Den skal vi lave med noget aske. Så vi starter med at tage og putte noget aske ned i vores gryde. Og det skal putte så meget. Der skal være mere aske end vand i. Så det bliver sådan en tyk havregrødskonsistens. Så. Så putter vi vores bankede svampe ned i
og lade det ligge i cirka en halv time. Man skal sørge for at dække svampene af den her askegrød, og så huske at røre rundt en gang imellem. Og det behøver man altså ikke køkkengrej til. Det er fint nok bare at bruge en pind. Det er jo trods alt bare svampe. Inden man finder den hele pæne gryde frem, som man bruger til at koge de klare supper med derhjemme. Så det er jo lige vigtigt at huske, at vi er altså i gang med at koge en sådan rimelig ulækker suppedags lige nu. Så find den gamle trangia frem, eller et eller andet i stedet for, fordi det er jo bare rart at kunne have en ren gryde, og så måske sådan lidt mere ulækker gryde. Find den beskidte. Der er ikke nogen grund til at tage den rene. Når vi så er færdige med at koge svampene, så skal de tørres. Det kan man enten gøre over et glødebål, selvfølgelig ikke et med flammer, for så går der ild i svampene, eller man kan putte det i en 70 graders ovn i 3 timer, og derefter så er de klar til at tage ud og bruge. Der er kommet nogle små gløder her,